Hej alle sammen, og velkommen til en til video. Jeg har næsten lige haft fødselsdag, og det havde jeg her i mandags. Og så holdt jeg jo fødselsdag, så derfor vil jeg lave en video om, hvad for nogle ting jeg har fået. Okay. Jeg kan starte med, at en af de første gaver, jeg har fået, er en højttaler. Det er sådan en højttaler, og det ligner et æble. Og så havde de glemt den der bagklap. Og så er der ledning. Og der er en til computer eller noget. Og så er der en til, som den skal i her. Og så er der til mobilen. Men det var den første gave, jeg fik. Så har jeg fået, jeg ved ikke helt, hvad det er, men det er en hårelastik ting værk. En hårelastik, og så tror jeg, at en til nok til håret eller noget. Det var en af de ting. Så fik jeg Jeg fik sådan nogle her små. Det viskeledre, is og et hjerte. Så fik jeg sådan nogle her 3 nejlokker for Sally Hansen. Og jeg får en i blå og hvid, grøn og gul og blå og en sort og hvid. Og jeg er meget glad for dem. Og så har jeg fået et magebælte. Det er sådan et her med diamanter på. Og mavebælte, det til maven selvfølgelig. Det var sådan en af de første gaver, jeg fik. Og så fik jeg sådan 2 armbånd. De er søde. Jeg ved ikke, hvor de er fra. Så er der så sådan her. Det er som ikke op. Men jeg bruger den til mine neglelak og højttaler. Det var slet ikke. Neglelak. Det er neglelak og partier. Det er de der neglelak, hvor der er den i. Det er en af de ting, jeg fik. Så har jeg fået en bluse, en nederdel og nogle bukser og 2 par bukser og en bluse, som er til vask og sådan nogle sukker, men de er så lige til vask. Så sådan en kasse, og den der kasse. Et til af de der neglelak, så jeg har 2 af dem. Faktisk 3, fordi min søster købte en til mig, så 3. Det er sådan, så er der sådan en her hårspænder. Så blomster. Så har jeg fået 2 neglelakker, en i lilla og en i sort. Som ligger i sådan en her. Det her er også for 10, og så har jeg fået sådan nogle glimmernejlakker. De er lige ved sådan dem her. Det er nejlakker, og ja, det er pinke, gul, grøn, lilla og blå, og de glimmer. Så har jeg fået, det er sådan, det er en film, hvis der er nogen, der ikke ved det, så det er en film. Og det er en film, som er meget populær lige nu her for tiden. Den har jeg så fået. Så. Jeg tror bare ikke. Der er vatrondeller. Vaskrondeller. Nejlakfjerner. Noget creme til når man har puttet nejlak på, og så er der nejlakke heroppe. Og der er i blå med glimmer, forskellige glimmer, sølv, rød med glimmer, lilla og en pink. Og den kunne jeg virkelig godt lide.
så fik jeg også et tæppe med Monster High. Med Monster High. Med Monster High. Så har jeg fået en hjemmelavet taske af min veninde. Så har jeg fået sådan nogle 3 fine vaser. Og den her, der var en blomst i hver, men jeg synes blomsterne ser pænt ud. Sådan her. Så her er det blomster, her er der nogle smykker, og her er der glimmer. Så det er det, jeg bruger den til. Det er det, jeg bruger til. Den her, den er også meget glad for. Chokoladecreme. Body. Chokoladecreme. Jeg har fået choko. Jeg har ikke brugt den jo, så chokoladecreme. Der er det ikke sådan lidt hak, men det er nu, der var det, der vi fik. Det er den. Men den har jeg så også fået, og den er jeg også meget glad for. Så har jeg fået sådan nogle her. Og hånden. 2, og det er kuglepinde. Så det var også lige nogle, jeg fik, fordi jeg kan også godt lide Monster High. Men den ligger lige tilbage. Så har jeg lige en kasse med. Så har jeg fået sådan en her. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Fordi jeg har ikke haft den før, eller jeg har haft den, men de er så bare gået i stykker. Nejlak fra H&M. Monster High film. Okay, så har jeg fået 100 kroner og 25 kroner. Så 125 kroner i alt. Det var også noget af det, jeg fik. Så det her. Og det er sådan nogle pinde, som man kan skrive med, og så skal man ligesom lyse, før man kan se, hvad man har skrevet. De er så pæne. Nu kan jeg. Så har jeg også fået gavekort til Matas, og så 2 prøver. Jeg har fået en solcreme og noget shampoo. Og gavekort er på 100 kroner. Så skal jeg godt nok ud shoppe. Så her kommer vi til masse nejlokker. Og etter nejlokker. Jeg har fået den her. Plus den her af min veninde. Den er grøn, og så den glimmer. Den er pæn. Så har jeg fået en orange. Så har jeg fået 2 blå, og den ene er sådan lidt lyseblå. Eller grøn i det. Så har jeg fået en pink og en glimmer. Ja. Det var bare en stor punkt. Det er mærkeligt gave det her, men 3 hjertebøger. Det er skørt, men også fedt. Slikkepind. Så godt. Slikkepind. Så noget bare. Den her med noget flydende inde i. Den her er sådan noget med knasen inde i. Så kommer vi til en af mine yndlings. Baby lips. Baby lips. Baby lips. Det er sådan en, jeg tror den er ny, ja. Det er sådan en lipgloss. Så fik jeg sådan nogle her 4 glas med nogle tusser, så jeg kan tegne dem. Så jeg kan tegne dem hernede. Og det var det, der var i den her kasse. Så har jeg lige en gave, som jeg fik i dag, fordi den var forsinket. Og derfor har jeg først lavet den i dag, men den var lidt forsinket. Og det er Descendants musik. Det er alle de sange, som de synger i filmen. Så har jeg kun breve og lige nogle par bøger. Så har jeg fået en fra Descendants. Hende.
Det er hendes dagbog, har jeg fået. Og du kan se det. Så har jeg også fået hendes tryllebog, som er sej, men det har været Maleficent, men så står der det med. Og så har jeg fået kort. Lad mig lige. Tillykke med fødselsdagen, hurra for Lyserød og Pernille. Kære Pernille, tillykke med fødselsdagen i dag. Jeg håber, du får en rigtig god. Du er jo vores lille Nille. Se det. Og det her, det er så lige en person har fundet inde på internettet, fordi at jeg er med sådan noget Olivia, så et billede af mig fra Olivia. Åbner til den vej. Og så har jeg fået den her min mors møster, som vi bare kalder for møster. 11, 11, 11, 11. Men nu tror jeg, at vi kommer igennem alle mine gaver. Er vi det? Nej, vi mangler 2. Nu kommer jeg lige med det. Jeg har fået sådan en her, hvor man skal putte pengene i, hernede i, og så skal man vende dem om hver dag, og så dufter det. Og så er der sådan en lille bordskål om. Så er det her en af, jeg har fået min familie. Jeg har fået Alidel. Hallo. Det var alle mine gaver. Håber jeg på. Det var alle mine gaver. Så er jeg endelig færdig med visen. Men hvis der er, så skriv i kommentarerne om, hvilken film jeg skal lave næste gang. Og ja, like den og skriv kommentarer. Jeg har fået en kommentar, og hvis I kan lide den, så bare like den, eller skriv, hvad jeg skal gøre bedre, eller hvad jeg skal lave næste gang. Så like, eller hvad I så til. Så I bestemmer selv, hvad I gør, men hej!